¿Y puedo pesquear? Y a Pape no le dicen. Y a Pape no le dicen. Dime, Eddie. Y a Pape no le dicen. Y a Pape no le dicen. Eddie, tú ni ven a le dicen. Ah, si tú ni ven a le dicen. Voy a esperar. Mod i bygden. Jeg kunne vel ikke få dem til at låse mod. Viseverden har en nøgle. Jeg er nødt til at tale med viseverden. Hvem skal tale med viseverden? Kender de viseverden? Jeg har ikke mod til at trykke af. Vil det ikke nok hjælpe mig?